realistisk i første omgang. Hold afslutning, han skriver den på stangen. Hvem Pindy? Ja, det er godt spart nu. Optimistisk her. Jeg tror ikke, han får fingeren på den overhovedet. Kanonspark af Pindy. Meget, meget tæt på. Opring Sønderjyske foran 1-0 her. Godt spil her. Albæk, direkte spil, det er fremragende. Posser her med mulighed, ned mod kasten, kan Faustud, det gør han lang hjørne. Det er meget, meget tæt på, at de kommer foran her. Albæk, Kajbo, så den her afslutning her. Ja, det er en god bold her frem mod Ridvan Hassan, kan Faustud, Sønderjyske, klubspil, Posser, skal vende hele vejen rundt. Det bliver et godt indlæg, helt afleveret, og så kæmpe chance til at score ind. Til Sønderjyske. Jeppe Simonsen bringer hjemmeholdet foran og kæmpe jubel på Sydbank Park. De har ikke været forkælet for meget hjemme publikum i denne sæson, men den her luner selvfølgelig. Ja, det er, men der er selvfølgelig også lidt held med i, hvor den falder hen. Men det er en forkølet clearing. Så det er Gabrielsen, der laver en clearing. Og så er man selvfølgelig heldig her i Bøjlesen, der ikke rigtig kan gøre noget ved den her. Ja, jeg mener, der var en clearing for nogle sekunder siden på Gabrielsen. Han kunne godt have sparket den længere væk. Så det er perfekt for Ebbe Simonsen, der scorer sit første mål i denne her sæson. Biel på plads. Defensivt nu, Sønderjyske. Kevin Dix. Afslutning, og det er også et glimrende spark. Og den får han lige reddet derinde, tror jeg. Det ser ud til, at han får fingerspidserne på den der. God vinkel her. Kevin Dix. Så godt ned. Mulighed her til Pep Biel med højbenet og udligner. Selvfølgelig skal det være Pep Biel, der gør det for FC København. En af sæsonens helt store spillere, ja, hvem i Superligaen. Pep Biel og udligner til 1. Og så kan vi altid diskutere, om det er lidt heldigt, den ryger hen forbi ham. Det er ligegyldigt. Når han får chancen, så klapper han den ind. Den afslutning er stærk sten. Den klapper han op i taget. Ja. 7. sæsonmål i Superligaen af Pep Biel. Fantastisk sæson, han er gang i. Selvfølgelig ikke mange i hvert fald. Her får han bolden igen, Kevin Dix. Hårdt indlæg, og det er tæt på. Ja, et selvmål. Refleksredning der fra Lawrence Thomas. Okay, jeg ved ikke, nu humper han lidt også derind. Ja, han er... Ja, det er det. Anderson. Så deler det fint. God bold ud til Ankersen. Bagerste område. Høj. Og igen, en arm, der er lidt uden naturlig position. Sen, der kører på i presset. Og igen, FC Københavnerne over hos Jørgen Dagpær Bukarts. Ja, der er nok ikke noget brug for den. Det er ikke. Vi får altså også lige se her, at Bukarts, han beder dem om, at han skal ud og kigge. Han skal ud og kigge. Fordi her rammer den altså ikke hovedet, og skal det vurderes. Og det er jo dommerskøns stil, om den er en unaturlig position. Og vi kan se, det er der er... Ja. Synes jeg i hvert fald armen ud. Det er et spørgsmål, om du kan se her, at den ikke... Det ligner altså, at den lige snitter. Gør det ikke det? Han rammer hovedet. Det der. Ja. Ikke? Og det er altså... skal være klar og åbenlyst, at ja, der er en fejl. Præcis. Og den er til straffe. Den er til straffespark. Skal han bringe FC København foran med 2-1 her. Det skal han ikke! Han brænder! Han sparker den langt over. Jonas Wind. Og alle er jubel herpå. Det ser ikke ud til, at han glider og gør det. Nej, jeg troede også lige første omgang, at det måske gør det. Det er en lille smule måske. Den er godt nok hævet over. Det er jo i stil med Preben Elk her. 10 meter over mål. Og så tabt de seneste 7 kampe imod københavnerne i Superligaen. De ender med 1-1 her i Haderslev. Det er en ganske, ganske underholdende kamp.